Hvad vil du? Men I har formen, kan jeg se. Det ser godt ud. Det er forår, vi skal hygge os. Er der overskud til smil og velkommen? Kæft, det er godt kørt. Med en hånd. Så gå for helvede. Ja, du skal bare lige få de der par numre der. Ja. Lige på en gang. Godt ud, drenge. Der er lige et par meter mere. Smil, drenge, smil! Ja, vi har stadig mange 19 km begynder på vej i mål, og den næste, der fyrer en god spurt af, der er en præmie. Jeg tror, det er 688, der skal have en præmie. Hvis han lige kan træde en stor klinge op, der er en spurtpræmie, og ind i mål, så er der en spurtpræmie til 688.
velkommen til Judam Holte Mountainbike. Vi er ude på 76 km rundt. Og Øre kommer i mål her. Rigtig flot kørt. Det var Frederik Dyring. Frederik Dyring, du kan, når du lige får vejret, komme op til mig heroppe i speaker og få din spurtpræmie. Sag til mountainbike med Flemming Damborg i førersædet. Super godt kørt der. Vi har virkelig trukket nogle store tænder op af den bakke der. Ja, den næste kører i mål på. Det fik vi startet på top 3-4 stykker i 4. Er det for 2 personer? Stadig? Vi fik gavekort for det, var. Ja, der er stadig en optræningspræmie, så husk at få kontrolleret jeres nummer på festerne og se, om I skal være så heldige. Ja, der var lige en spurtpræmie for Esse Glad. Han trak en stor klinge også. Kalundborg CC kom rundt i 2:02. Det er derfor, du ligger og daller ned i 38 km, men kører stadig stærkt. Nørgaard får til at begå hans flødeis. Altid smilende Christine kører sejren hjem, altså stukket af for Rikke på sidste runde. Kan næsten køre over målstregen uden hænder. Så har vi nummer 2 i damernes 57 km sport på vej mod. Rikke Kornvig kommer op her, 212. Jeg satser på, at han ikke fortsætter. Det gør han heller ikke. Ud af det på vej mod mål. Vi kontrollerer lige. Ja. Det så jo rigtig fornuftigt ud. Det er en god rytter. Rigtig flot. Ja, tak, Benjamin! Team T-Bikes afgjorde det til sidst. Sikker sejr ser det ud til. Flot kørt. Han er stadig hurtig. Han var en hurtig junior, og nu er han en hurtig ung senior også. Præmie der. Fra den klasse. Og så mangler vi de længste 57 og 76 km. Nummer 2, Rikke Kornvig, Aarhus 1900 mountainbike. Og ganske suveræn vinder, Christine Nørgaard, Holte Mountainbike, og fra Hansen Flødeis. Det er vist ikke kun Flødeis, som kører på. Præmier fra Fitness.dk, kontante præmier. Og kan vi få et billede, hvor I står sammen. Sammen. Og lidt, så det kan stå i op. Ja, stor tillykke til pigerne. Stor hånd til jer. Godt kørt. Og det er firmaet Intego, der overrækker, og det er fra Sverige, Trek Racing Sweden, Gustav Høgh, nummer 1. Ja, bra, Gustav.
Præmie fra Søleksperten i Slagelse. Stort tillykke til jer. Godt kørt. Kan vi få sådan et billede, hvor I er samlet? Der var altså også bare nogen her. Masser er jo også op i årene efterhånden. I hvert fald, hvis vi tænker på, at det var en 40-klasse. Man kører stadig stærkt. Man kører stadig stærkt. Nummer 2 er Tore Vinder fra Team Energi DK.